God aften og glædelig tredje søndag i advent. Jeg går på i dag for at læse lidt i den her, nu står den omvendt, tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Sjælens 12 indvielser omkring, hvordan man kan forberede sig med de 4 adventssøndage til de hellige nætter, som starter den 24. i 12. I er lige med tilbage i vores gamle hus. Vi er i fuld gang med at gøre rent. Men jeg har taget bøgerne med og kameraet. Så nu sidder jeg her, mens min mand han render rundt og gør rent andet sted. Ja, det sidste kig her i Møltorp. Jeg starter med teksten til selve advent. Den har jeg også læst de andre gange, men jeg synes, den er relevant at få med i forhold til. For den, der søger lyset, skal i adventstiden livets modstand være en særlig prøvesten. Han må altid være bestræbt på at adskille personerne fra sagen. De smerte og vanskeligheder bliver sendt os som prøver. Og menneskene, gennem hvilket der sker også noget alvorligt, er kun værktøj. Vi skal tilpasse os enhver situation, hvile i den uden at miste os selv. Indholdet af denne tids store forandringer er virkelig at indforlive det guddommelige i sig selv, ikke kun at opleve det guddommelige i undtagelsestilstande. Alt, som hænger sammen med den jordiske personlighed, skal vi udskille. Vi skal være helt barnlige, helt afslappet over for den anden. Alt, hvad der bliver talt og ment, diskussion, irritation, hele denne ballast skal vi udlade. Før enhver stor højtid gives en lejlighed til at overvinde meget i sig selv, offeret. Og så er der selve juleindstillingen. Noget, advent, lyset som kommer for at fylde alt med klarhed i den dybeste nat. Jorden har gjort sig ganske tom, trukket livet ind. Den er som en tom skal. Alle planterige safter trækker sig tilbage. Således forbereder den sig på at modtage guddommelige kræfter. Og så det her, det er teksten for 3. advent. Mennesket søger den sande virkelighed, som ligger i det åndelige. Nøglen til den og til al åndelig erkendelse er offeret. Stilhedens stemme siger, jeg vil ikke gøre nogen noget ondt. Jeg vil tilgive alt. Og det er det her tekst, som jeg lige har læst, det er så det tankefrø, som gælder for den uge, der starter fra i dag og til den 4. søndag i advent. Det er en tekst, eller en tankefrø, man kan ligesom fokusere på i den her periode, for at gøre sig klar til at indtage, eller tage de ting ind, de energier ind, som kommer her fra juleaften og de 12 rigtige nætter, kan man sige, de 12 hellige nætter. I dag der vil jeg læse teksten og tankefrøet for den her bog, som jeg selv har haft skrevet og lavet teksterne til. Den hedder Inspirationer til de 12 hellige nætter før og efter julen. Og det er ikke mig, der har lavet tankefrøene, men jeg har fået inspirationerne ind til selve tankefrøene. Tankefrøet fra den 17. til den 18. i 12. er: Jeg erkender mit andet selv, og når dette selv toner bort, vokser og stråler jeg. Altså det her, det er inspirationen til dagens tankefrø. Jeg er et spirituelt væsen, der har en fysisk oplevelse, ikke omvendt. Jeg erkender, at jeg både har en fysisk del og en åndelig del. Når jeg vælger at se verden fra den åndelige side, bliver både jeg og verden større og større, og alt er strålende. Og ikke mindst ser jeg lyset i hver eneste, og jeg mener hver eneste menneske. Glemmer jeg det, og kigger jeg gennem mine fysiske øjnes mindre briller, så kan verden godt nogle gange se lidt grum og trist ud. Så skynder jeg mig at skifte fokus og tage de rigtige briller på, og se verden ud fra mit meget større og åndelige selv. I kærlighed. Og det var tankefrøet for den 17. til den 18. Så det er det, som ligesom gælder for her i aften, når man går i seng, til i morgen aften. Det var det, jeg tror, jeg vil gøre i dag. Næste gang er det jo 4. søndag i advent, men det er også juleaften, så jeg går på allerede lørdag aften, hvor jeg læser tankefrøet for
4. søndag i advent, altså den 23. i 12. Og så læser jeg også noget op omkring, hvad han skriver. Det er Rudolf Steiner, det glemte jeg at sige i starten. Hvad Rudolf Steiner skriver omkring, hvordan det er godt at forberede sig og være her i løbet af juletiden. Det synes jeg er noget rigtig interessant, det han skriver. Så jeg vil takke af her fra Møltorp. Det er nok sidste gang, jeg ser noget herfra. Og så ønsker jeg en vidunderlig 3. søndag i advent og en rigtig, rigtig dejlig uge. Masser af kærlighed herfra. Hej hej.